Og det er simpelthen bare helt kanon. Fedt. Huh! Det er nu fjerde gang, jeg filmer denne video. Vi prøver med lyd denne gang. Skal vi ikke gøre det? Og vi kører 5 og 3 og 1 og 2 og nu. Goddag og rigtig. Nej, vi lukker den her i. Boop. Kan man det, mens den optager det der? Lad os se. Nej, det kan man ikke. Det kan man ikke. Jamen, jeg ved ikke. Slet denne optagelse. Og siger hej, goddag over det her skærmoptagelse. Goddag og rigtig hjertelig velkommen til min kanal. Jeg sidder i dag i morgenkåbe, fordi jeg har lige været til Zumba. Og det var rigtig varmt. Og hårdt og sjovt og alt muligt godt. Men mens jeg dansede rundt, så gik det op for mig. Hey, det er snart Guldtuben, og du har ikke nomineret nogen endnu. Tænk nu, hvis du ikke nåede det. Ah, panik! Så jeg skyndte mig hjem, og nu er jeg i gang med at ville faktisk nominere de her dejlige mennesker, som ligesom jeg selv laver dejligt indhold til YouTube. Og det skal da fejres. Det skal da honoreres. Det skal da, der skal da en krone på. Så nu går jeg ind på Guldtubens hjemmeside og nominerer. Og jeg skal lige starte med at sige, at der er nogle af de her nomineringer, som jeg ikke rigtig ved, hvem jeg skal nominere. Så I må lige bære med og bære over med mig, og så må I meget gerne skrive ned i kommentarfeltet, hvem I synes, jeg skulle have stemt på, og hvem I selv har stemt på. Så da vi ligesom kan få en debat op at køre, og du ved, er det ikke meget fedt? Altså, det synes jeg i hvert fald. Nu går vi i gang. Årets videoskaber. Hvem er det? Jeg synes, at Morten Mønster, han er en rigtig sej herre. Jeg synes, han er rigtig sej, fordi at han også har klippet alle sine søsters videoer. Og fordi jeg synes, at den udvikling, han har taget fra at lave nogle rimelig simple videoer til at lave nogle meget mere avancerede videoer, den er rigtig flot. Og så synes jeg, at han har en rigtig god timing, og han er rigtig sjov. Det synes jeg er rigtig godt på YouTube. Så han er årets videoskaber for mig. Årets video. Jeg så det nye program, der hedder handler om influencers her den anden dag, hvor at Irina the Diva, det er altså hende, der skal vinde. Hun havde den mest cringe scene, jeg nogensinde har set. Altså seriøst, min tær var sådan her nede i min sko. Som sådan en lille knytnæve. Jeg håber, det er okay, at jeg har taget et par kaffekopper. Hvad for nogen? Er det ikke ligegyldigt, hvad for nogle kaffekopper, jeg har taget? Du har 66 af dem, altså. Nej, altså du kunne bare tage din egen. Fordi det var så pinligt. Og jeg synes, at det er fedt, når YouTube også kan være lidt ligesom tv. Altså, hvor man virkelig lever sig ind i det. Og man sidder med sin computer, og man er sådan, nej! Og får alle følelser op at køre. Og det synes jeg godt nok, at det der gjorde. Det var virkelig pinligt. De kom op og skændes over, at han ville have nogle kopper med, som hun ligesom sagde, nej, dem skal jeg have fire af inde i skabet. Du kan tage dine egne kopper, hvor der står et M på. Altså, det er dine kopper. Og det var så pinligt, og han blev så sur. Og jeg var sådan, ved I ikke, der er et kamera herinde? Det er virkelig pinligt, det her. Jeg synes bare, det kræver meget mod, og jeg synes, det er bare pisse i orden. Det er sejt, at der er nogen, der tør stå frem og vise, hey, vi er ikke perfekte. Så det skrev jeg faktisk også på min story. At jeg synes, det var sejt, at Irina var så ærlig. Så er der den, der hedder Årets Beauty og Fashion. Og der er rigtig mange piger med god smag, synes jeg. Men jeg synes, at Astrid Olsen stadigvæk, hun løber sgu med den igen i år. I hvert fald for mit vedkommende. Fordi jeg synes, at hun er knaldskarp. Hun er dygtig. Og jeg synes også, at den måde, hendes thumbnails er på YouTube, det ser også rigtig cool ud. Det er meget gennemtænkt, og jeg synes bare, at hun er sej. Og så plus, at jeg var faktisk ude at rejse med hende. Vi var i Cannes til noget Nelly Charter, hed det. Hvor at jeg opdagede, hvor gudsbenået en danser Astrid er. Jeg var blown away. Altså, en ting er at have god stil, men at danse så fedt. Altså, hun burde have en second challenge, hvor hun kun dansede, fordi jeg ville bare følge med. Jeg synes virkelig, hun er sej. Så det var bare lige et ekstra plus i min bog. Årets gamer. Det er så en af de kategorier, jeg ikke ved en pind om. Jeg har aldrig nogensinde set en gamer-video, og jeg kommer nok heller aldrig til det. Medmindre at jeg får en kæreste, som sidder og glor på det, og så ser det måske ud af øjenkrogen og sådan lidt. Hvad laver du? En, som jeg i hvert fald synes er meget sjov også, og som jeg ved laver den her slags, det er Armin. Så ham stemmer jeg på, fordi det er faktisk den eneste, jeg kender. Der er vist også en anden, jeg har mødt før, men jeg har ikke set nogen af hans videoer. Så det går nok. Ja, det er nok bedre, at jeg bare skriver Armin. Årets Rising Star. Det synes jeg skal gå til Laura. Hende synes jeg er cool, fordi hun er meget sådan ærlig og sjov også. Og sådan lidt drengepige-agtig. Og så rejser hun meget, og det synes jeg også er spændende at se, hvad hun går og laver. Jeg synes bare, hun er sej, og hun har gjort det godt. Og man må virkelig sige, at hun er rising, fordi hun får mange følgere for øjeblikket. Så ja, det er godt. Årets humor skal gå til Christian Kumblang.
Det mærker jeg simpelthen komplet nu. Han bliver også kaldt Stupid Ågaards. Det er lidt nemmere at sige. Ham stemmer jeg på, fordi jeg synes simpelthen bare, at han er en sjov banan. Han er sådan en type, altså, som jeg bare kan kigge hen på, og så er jeg bare flad og grin. Altså, hvis jeg siger et eller andet, og så kigger hen på ham, så er jeg bare sådan... Fordi han fanger bare morsomme ting så hurtigt. Og det er noget af det, jeg synes, der er det sjoveste. Man behøver ikke have en fjollet peruk på og lave et eller andet. For at få mig til at grine, jeg tror mere, det handler om lige at fange momentet, og så være god til at lige sige et eller andet sådan... Nå, så det... Og så er jeg bare flad og grin. Og det kan han. Så ham stemmer jeg på. Årets serie, den synes jeg skal gå til Christine Slot. Hun har lavet den der Min Tur til Kenya. Den synes jeg var rigtig cool lavet, for da jeg sad og så den, lidt ligesom det der afsnit med Irina, det var virkelig sådan, man sad virkelig sådan, wow, nøjeren, at der er nogen, der lever sådan der, og hende der bliver slået, og må ikke bruge kondom, fordi at det må man ikke, og sådan, hey, altså... Hvad laver I? Det er helt forkert. Det er helt væk. Og det synes jeg bare var mega sejt, at der bliver lavet noget YouTube, som rent faktisk dykker ned i nogle verdener, som vi andre ikke lige kommer til så nemt. Så det synes jeg var rigtig sejt, at hun gjorde. Og modigt at tage til Kenya. Det er jeg ikke sikker på, jeg lige selv ville være den første at melde mig til, men jeg synes, det var rigtig flot. Meget sejt. Årets visuelle udtryk. Nu skal jeg til at, faktisk på fredag skal jeg lave et collab sammen med Jonas Togo. Det er det, han hedder. Holy moly, han laver nogle flotte videoer. Han er da helt klart med på den visuelle udtryk. Vi skal nemlig lave det collab, fordi at jeg bare var sådan, okay, kan du ikke lige lave et eller andet med mig, fordi det der ser mega sejt ud. Eller faktisk var det ham, der skrev til mig. Men da jeg så, hvad han lavede, så var jeg sådan, ja, tak. Der er rigtig mange af de der lidt mindre YouTubere, som virkelig er dygtige visuelle. De skal bare frem i lyset. Det skal han i hvert fald. Årets teamwork. Det synes jeg skal gå til Frederik Truliv, fordi jeg synes for det første, at han er en rigtig sød fyr. Han er sjov. Og jeg synes, at han har et dejligt venskab sammen med Emilie. Den måde, som de er sammen på, det er bare, man kan bare mærke, at de er ægte venner. Og jeg elsker at se den måde, sådan, når han for eksempel, han var også med i det der influencer-afsnit, hvor han bare var sådan, tag din klamme taske og lad os gå. Eller han sagde sådan nogle virkelig tavlige ting, hvor jeg var sådan, det er ret grineren, at I snakker sådan til hinanden. På en eller anden måde. Det synes jeg bare var sjovt. Så ham kan jeg godt lide sammen med hende. Og hvad var det, de hed sammen? Han hedder Frederik simpelthen. Og jeg synes sgu, han er sjov. Han er dejlig, en dejlig fyr simpelthen. Og så sammen med den lille Emilie. Ja, de er sgu så morsomme sammen. Ja, Emilie, du får bare sådan her. Godt. Årets vlogger. Jeg ser ikke så mange vlogs. Men jeg synes, at en, der i hvert fald gør et stort stykke arbejde, og som virkelig er ihærdig med det, det er Albert. Albert, din sjove mand. Han er sgu sjov. Funny. Okay, så kommer over SoMe Media, og der er det altså et stort udråbstegn herfra. For jeg har jo Goalsetter, som er min familievirksomhed sammen med min mor og lillebror, hvor vi sælger visuelle kalendere og bla bla bla. I ved det alt sammen. I har set masser af videoer, hvor jeg snakker om det. Vi har jo både en YouTube-kanal og en Instagram-profil og en Facebook-profil, og vi laver masser af videoer og masser af fede billeder hver eneste dag, som skal hjælpe jer med at få styr på, hvad er mine værdier, hvad vil jeg med mit liv, og give jer værktøjerne til rent faktisk at nå jeres mål. Og det synes jeg personligt er et SoMe-brand værdigt at vinde den her pris, fordi at vi rent faktisk laver noget indhold, man kan bruge til noget, og som ikke kun er reklame for vores eget produkt. Så hvis I er enige i det, hvilket jeg selvfølgelig håber, I er, så kan I bare lige skrive Goalsetter her. Det er vores Instagram-profil. Det vil være overdrevet sejt, hvis vi vandt den her pris, synes jeg. Så stem, og del til alle jeres venner, at I kan stemme på os i den her kategori. Det vil jeg blive utrolig glad for. Så er der årets reklame. Ja, og det er jo desværre ikke noget, jeg kan bestemme, men hvis jeg skulle en sjov reklame, jeg synes ikke, reklamer er særlig sjov. Så det må der være nogle andre, der finder ud af. Til gengæld årets budskab, det synes jeg selv skulle have, hvis jeg selv skulle sige det. Og det er jo UNICEF, der bestemmer det. Men altså, jeg synes i hvert fald, at det budskab, jeg kommer med i alle mine videoer, der handler om, jeg elsker mig selv og giver slip i behovet for at sammenligne mig selv med andre. Det synes jeg er et budskab, som jeg tror, rigtig mange kunne få gavn og brug af. Og altså, når jeg siger, at jeg elsker mig selv, så er det jo ikke fordi, at jeg siger sådan til mig til jer, sådan, at jeg elsker bare mig selv. Så er det jo fordi, at når I siger det med, så siger I også jeg. Og så kommer vi alle sammen til at være gladere mennesker. Og det er det, der er mit budskab. At vi skal være glade for dem, vi er, fordi det er trods alt bedre, end ikke at være nogen, kan man sige. Og med disse ord, så vil jeg sige her, ændre min nominering. Ja, fordi jeg har nemlig lige lavet den her video en gang, hvor at jeg havde glemt at tænde for mikrofonen.
Så jeg ændrer min nominering. Det var det. Og så vil jeg lige huske at sige, at jeg synes simpelthen bare, at I skal drøne ind på min Instagram og følge mig herinde, fordi der er jeg begyndt at sende IGTV, Instagram Television, og vi sender et afsnit hver eneste dag, hvor jeg kommer med et godt tip til, hvordan du mentalt kan få det bedre. Og ja, det er jo bare sådan lige et lille minuts tid, man skal sætte af om dagen til at se det, så tag og følg mig ind på Instagram. Og også tag og følg Goalsetter på Instagram, fordi der sender vi også masser af gode ting ud hver dag. Der kan I også lige følge med i, hvorfor skal I egentlig stemme på Goalsetter. Det kunne også være en god idé. Og så ses vi bare i næste uge, hvor jeg laver en rigtig sjov madvideo sammen med Simone Timer, som jo er min gode veninde. Så I må have en skøn uge. Husk, jeg siger lige igen, jeg elsker mig selv og giver slip i behovet for at sammenligne mig selv med andre. Vi ses. Hej.